Ja. I dag vil vi prøve at se på lykke i et filosofisk perspektiv, og øh, det indebærer jo blandt andet at prøve at gøre sig nogle tanker om, hvad det i det hele taget er, vi undersøger, når vi laver øh, lykkeforskning og hvordan vi undersøger det. Og det kan man gøre ved at stille en række øh, spørgsmål, for eksempel øh, spørgsmål som øh, det her altså helt overordnet, hvad er øh, lykke, hvor man forsøger at give et svar på, hvad den overordnede karakter eller beskaffenhed af øh, lykke er øh, for noget. Og det er jo der man sådan kunne tale om, at lykke det er at have det godt, eller det er at være tilfreds med sit liv, eller det er at lykkes med sit liv, altså man sådan overordnet forsøger at definere øh, lykken i den øh, forstand. Så kan man for det andet øh, spørge om hvordan bliver man så lykkelig, hvis vi har sådan en lidt mere klar idé om hvad det øh, er. <coughs> hvad er kilder til øh, lykken? Og øh, det er jo der vi har kandidater som øh, øh, fester og sex, og sports, og musik, og venskaber, og øh, sådan noget. Altså noget, som man øh, kan sige, bringer lykke ind i folks øh, liv, og så kan man overveje nærmere, på hvilken måde gør det os øh, lykkelige, og hvorfor gør det det, osv. Så, så kan man øh, spørge om, øh, hvordan vi øh, måler på lykken, og hvordan vi finder ud af, om folk er lykkelige, øh, så at sige. Og det kan man jo for eksempel gøre ved, at man spørger dem, at man laver spørgeskemaundersøgelser, eller man kan prøve at observere på folk og se, i hvor høj grad deres liv lykkes ud fra nogle bestemte parametre og sådan noget. Og så kan man endelig jo overveje, om lykke i det hele taget er vigtigt, altså om det er en øh, værdi, <coughs> og om det er måske endda en grundværdi. Øh, og øh, der tror jeg da, at... Øh, Langt de fleste af os uden videre vil sige, ja, altså at lykke er virkelig en øh, værdi. Altså, hvis ikke det er vigtigt, om man bliver øh, lykkelig, så er det svært at se, hvad der øh, overhovedet kunne være øh, vigtigt. Man kan selvfølgelig også sige, at der er andre ting, der er vigtige. For eksempel, at der er andet end bare min lykke, der er øh, vigtig. <coughs> For eksempel, hvordan andre mennesker øh, har det også noget. Men det øh, involverer vel også en eller anden forestilling om, at så er det vigtigt, at deres øh, liv indeholder noget lykke, eller at deres lykke også er øh, vigtigt. Øhm, når vi så spørger nærmere ind til, hvilken form for værdi lykken har, og hvad lykke i det hele taget vil øh, sige, så rejser der sig jo meget hurtigt nogle filosofiske og komplicerede øh, spørgsmål. Og der er det jo så, så heldigt, at vi ikke behøver at starte fuldstændig på øh, bare bund, men der er en lang og rig tradition for at øh, reflektere over det her i øh, filosofien. Og, og der er altså en række øh, filosofer, man sådan kan hente inspiration og gode idéer øh, fra. Og der vil jeg altså mest kredse om nogle af de ældste øh, filosofer. Så det vi har her, det er altså nogle af de, øh, i mine øjne, førende øh, lykkeforskere. Øh, og det er ikke fordi, der ikke er lavet fremragende filosofisk lykkeforskning øh, siden antikken, men de her øh, filosofer, som vi har øh, her, øh, for eksempel, er nogen, som satte en dagsorden, som stadig er svær at komme øh, udenom. Øh, og det vi, dem, vi har her, det er jo de store antikke filosofer, Platon og Aristoteles. Og det er altså i høj grad nogle af deres idéer om lykke eller livslykke, jeg vil præsentere. Uden nødvendigvis at sige, at det er Platons og Aristoteles hele tiden, men de ligger sådan og spørger i baggrunden. Og de her to, Platon og Aristoteles, de var begge to meget inspireret af det, der måske var den første vestlige filosof, rigtig, nemlig Sokrates som øh, satte det her med lykkeforskningen faktisk i centrum for øh, filosofien. Øh, han sagde, at det er et spørgsmål af den allerstørste vigtighed, det her med, hvordan et menneske skulle leve sit, øh, sit liv. <tøh> Hvad skal vi bruge vores liv på? Hvad skal vi stræbe efter i vores øh, liv? Og øh, det umiddelbare svar, som både han og hans elever, Platon og Aristoteles, nåede frem til, det er, at det er øh, helt sikkert, at det er lykken, det kommer an på. Altså lykken er. Øh, helt sikkert det, mennesker stræber efter, og det er også det, de så at sige bør stræbe efter. Men der er det så vigtigt at være opmærksom på, at når grækerne snakkede om lykke, så brugte de det græske begreb eudaimoni øh, om det. Øh, og det kan delvis oversættes med øh, lykke, men den forestilling, der sådan knytter sig til det, øh, kan måske bedst oversættes ved at snakke om livslykke. Altså at det er øh, sådan... Et lidt mere langsigtet perspektiv drejer på det. Det er vores liv som helhed, der kan være lykkelige, eller i hvert fald tilpas lange stræk i det, som kan være øh, lykkelige. <coughs> og det er et spørgsmål om at, øh, at se på, om vores liv så går godt, øh, om vores liv lykkes. Så der er en ret tæt kobling der mellem lykken og så det at lykkes med sit øh, liv. Så det er for det første det der med, at det i det mindste tilpas lange stræk skal gå øh, godt, og så er det også en forestilling om, at det er øh, noget, der har med personens egen indsats at øh, gøre. <coughs> og se, det er jo allerede en bestemt måde at stille spørgsmålet på, øh, hvad lykke er, og hvordan man bliver øh, lykke. Hvor man altså ser lykke som en bestemt måde at leve på. Og det involverer så øh, i sig selv en række øh, yderligere øh, påstande vil jeg mene. Og her vil jeg så pege på tre påstande, som jeg synes er vigtige påstande, der sådan knytter sig til den der forestilling om, at lykke det er en måde at leve sit liv på. Så lykke er livslykke, og det er, et, det er så at sige et godt levet liv. Så der er den der for det første aktive komponent i det. Det involverer en forestilling om, at det er en aktivitet frem for en passiv tilstand. Lykken er ikke bare en tilstand, men en aktivitet. Og det hænger så også sammen med en helt øh, bestemt opfattelse af, hvad mennesker i det hele taget er for en slags øh, væsener. Og påstanden er jo altså, at mennesker er aktive. Øh, mennesker er, mennesker der er et aktivt øh, væsen. Og det at blive lykkelig, det er så at sige en opgave, som hver enkelt af os må stille noget op i forhold øh, til. Øh, og en opgave, som andre ikke øh, kan løse øh, for os. Øh, man kan bistå mennesker med at blive lykkelige, men i sidste ende er det altså en aktiv indsats fra personen selv. Der så at sige, realisere det. Det er den første påstand. Så vil jeg mene, at der også ligger i det her med, at lykken er en bestemt måde at leves i liv på, at det er noget, vi må reflektere over. Fordi det ikke giver sig af sig selv. Det er sværtimod svært imod noget, som har at gøre med, at vi bliver stillet over for en række af livsvalg, som vi er nødt til at tænke nærmere over. Og hvor hvor vi altså ikke sådan kan slå op i en bestemt opskrift på, hvad lykken er for noget, men det er noget vi selv må tænke os frem til. Og det er jo ikke en selvfølge, så der findes ideologier, som ikke anerkender det aspekt, kan man sige, som, som vi siger, der findes bestemt en opskrift på lykken, og den må vi mere eller mindre potsvinge folk der er sådan af mere eller mindre religiøst tilsnit som ikke anerkender det der med at det er noget som den enkelte selv skal tænke sig frem til. Og man har endda set regimer sådan i historiens løb, som har forsøgt at tilrettelægge folks liv, sådan så de blev øh, mest mulige øh, lykkelige, uden selv at skulle tage stilling til en øh, hel masse, fordi man også altså havde sådan en på forhånd fastlagt øh, opskrift eller man kunne sige en lykkeskabelon, øh, som man kunne øh, øh, så øh, indrette folks liv øh, efter. Hvis man øh, insisterer på det her med, at det er en opgave, som kræver en aktiv øh, udretten, så at sige, fra personen selv, og at det kræver noget øh, refleksivitet, så øh, peger det også for det tredje øh, frem imod, vil øh, jeg mene, at øh, det har noget at gøre med at eftersøge værdier, eller forsøge at realisere værdier øh, i sit liv. Og det er altså så også samtidig koblet til den her påstand om, at mennesket dybest set er sådan et væsen, et værdisøgende øh, væsen. Vi søger efter noget, som det er værd at leve sit liv efter, og som giver det mening og retning. Det skal jeg vende tilbage til om et øjeblik. Hvordan finder man så ud af, om et menneskeliv er godt i den her forstand? <coughs> ja, altså hvis mennesker nu ikke var sådan, som jeg just har beskrevet det, altså et aktivt, refleksivt og værdisøgende væsen, men tværtimod, altså passivt og tanketomt og behovsstyret, så vil det hele være forholdsvis enkelt. Ikke? Så ville et godt menneskeliv ikke adskille sig grundlæggende fra et godt øh, hamsterliv, øh, for eksempel. Det vil først og fremmest være en sag om at sørge for øh, trivsel, at mennesker trives, og at de har det øh, godt, at de er velfungerende, får deres behov opfyldt øh, osv. Så, videre. så det kan godt være, at det er nogle lidt mere komplekse behov end hamsterens, men det er stadigvæk bare behovsopfyldelse, øh, det kommer ind på. Hvis det hele var så enkelt, så ville det være en forholdsvis enkel objektiv sag også at finde ud af, om mennesker har et godt liv og er lykkelige i den øh, forstand. Det ville bare være et spørgsmål om at se efter, om de var velfungerende øh, sådan i fysisk og psykisk og social øh, forstand, og man kunne opstille sådan en række parametre der for fysisk og psykisk og øh, social øh, velfungerethed. Ikke? Men det er jo indlysende, at det ikke forholder sig øh, sådan. Altså, mennesker kan øh, trives øh, i forhold til alle de parametre der, være sunde og raske og velfungerende, og så være dybt ulykkelige øh, samtidig øh, med. Og lige netop bare så sige det, øh, bruge det begreb om, det, at de er dybt ulykkelige, på trods af alle de der øh, måder, de er velfungerende på. Øh, så den der rent objektive måde at stille op på, øh, duer øh, klart nok ikke. <coughs> så kunne en reaktion være, så at sige, at gå i den anden grøft og så sige, okay, Mennesker de er anderledes end dyr, fordi det der med øh, øh, lykken, det er meget forskelligt fra person til person. Hvad der giver en følelse af lykke, det er øh, vidt forskelligt. Og det kan være også noget med, at det er vidt forskellige kilder, øh, folk har til at, at blive lykkelige, forstået på den der subjektive måde. Det er en rent subjektiv oplevelse af godthed, er der nogen, der har formuleret det som. Det er at have det, godhed, det kommer an på. Øh, og der må vi tage øh, nogle individuelle øh, hensyn for eksempel ved at spørge folk selv, hvad der gør dem øh, øh, lykkelige. Og så er det altså så, så at sige et spørgsmål om at mærke efter, hvad man godt kan lide og, øh, og hvornår man har det øh, øh, godt. Og det vil også være forholdsvis enkelt at afdække det. Det kan man afdække i spørgeskemaundersøgelser. Og øh, med tiden vil man sikkert også kunne lave hjerneskanner, der øh, simpelthen øh, viser, om folk er i en tilstand af have ha godthed, og hvor intens og langvarig den der have godthed er osv., og der mener jeg altså, det er lige så indlysende, at det heller ikke forholder sig sådan. Det kan ikke være noget rent subjektivt øh, heller. Der er mennesker, som lever et liv i sus og dus og med masser af øh, godthed, og som så pludselig øh, stopper op og finder ud af, at deres liv er fuldstændig øh, meningsløst og øh, værdiløst og øh, i bedste fald en øh, joke. Øh, og der er mennesker, der får alt, hvad de øh, peger på, og så. Øh, kan man alligevel se det der med, at de fuldstændig taber øh, livsgnisten og bliver dybt deprimerede og ulykkelige. Og problemet er ved at mene, at øh, det man peger på, det er, det er sådan nogle mere momentane øh, instanser af lykkefølelse, eller have det godt, øh, eller nogle også sådan momentane instanser af at få opfyldt sine ønsker. Øh, og, øh, og det dur heller ikke rigtigt som et mål for øh, lykken forstået som øh, livslykke. Altså lykken forstået som lykkefølelse, den er for det første ganske øh, lunefuld, som det hedder i en øh, gammel øh, dansk sang. Hvorfor er lykken så lunefuld? Øh, og, øh, så den er sjældent et resultat af en bevidst øh, stræben, men øh, derimod noget, der tilsmiler en øh, fra tid øh, til anden. Og det siger vi jo, at lykken den kan tilsmile øh, en. Sådan som en passiv øh, modtager. Så det er et helt andet billede end det der med lykken som en aktivitet. Ikke? Øh, og for det andet, så er det øh, simpelthen ikke klart, at vores liv bliver bedre i kraft af sådan nogle momenter af øh, lykkefølelse, selvom der var mange øh, af dem, selvom lykken altså tilsmilede os ganske øh, ofte. <tøk> og øh, det var det, der gik galt, tror jeg, i, øh, i sådan en stor lykkeundersøgelse, man for nylig øh, lavede i, øh, i England, hvor man bad folk svare på, hvad der var lykken for dem øh, personligt. Og der lød svarene jo øh, langt hen ad vejen i retning af en anden gammel øh, sang, den der går sådan her, Cigaretter og whisky og nøgne piger, øh, i øh, Paul Henningsens øh, danske øh, version. Øh, I hvert fald det, øh, mange øh, englænder pegede på, det var sådan noget som at, se, at kigge på piger. Øh, det var så måske nok alligevel kun cirka halvdelen af den forholdsvis voksne befolkning. Men det var alligevel en pæn øh, portion, sådan statistisk øh, set. Og så handlede det om at drikke øl og øh, ryge cigaretter og øh, den slags. Og en rigtig høj placering, øh, det havde altså så en kilde til lykken, som øh, vist nok er unik for øh, beboerne på de britiske øer. Øh, det der kaldes for en, øh, en chip <coughs> altså en, en øh, burger med pomfrits frites og øh, ketchup meget vigtig ingrediens øh, i øh, lykken. Øh, en burgerbolle fyldt med pommes frites og øh, ketchup. Øh, og jeg vil da ikke afvise, at der kan være situationer, hvor man, øh, når man blev præsenteret for sådan en anretning, øh, vil sige, det er bare lykken. Øh, det her. Øh, og man kan desværre også godt forestille sig levede liv, hvor det øh, repræsenterer en slags øh, øh, højdepunkt. Men må ikke de fleste alligevel vil sige, at der må være gået noget galt i undersøgelsen, hvis det er den form for uh, svar, der uh, kommer op på, hvad lykken uh, er uh, for noget, når det bliver så prosaisk, altså det vil sige hverdagsagtigt og uh, åndeløst. Og uh, i hvert fald må man sige, at den konservative regering i England, som havde foranstaltet den undersøgelse her, uh, de havde tydeligvis forestillet sig nogle lidt mere sådan, lødige kandidater til statslige subsidier, for eksempel en pomfrit burger. Så de anså resultatet for lidt af en skandale. Men så kunne man jo spørge, hvad nu, hvis det vidderligt er det, folk gerne vil have? Ja, der kunne et svar være, at der er forskel på, hvad, vi, hvad der sådan i det daglige giver os nydelse og velbehag, og hvad man så i et lidt større livsperspektiv ville anse for vigtigt for en. Og måske ikke det var det, folk øh, svarede på, øh, da øh, de blev spurgt om, hvad lykken øh, var for noget, altså hvad der sådan i det daglige gav dem øh, nydelse. <coughs> Men der er der også altså nogle filosofer, der har hævdet, at lykke øh, og nydelse er et og det samme. Og det er den teori, man kalder for øh, hedonisme, og som havde sin stærkeste fortaler i en filosof, der var meget apropos også var øh, englænder, nemlig øh, Jeremy øh, Bentham. Og det vi ser her, det er altså et, et nutidigt billede af Bentham, selvom han altså levede omkring år 1800. Fordi udover at være hedonist, så var han også en stor tilhænger af de eksakte videnskaber, og derfor så donerede han sit læme til videnskaben og lod det balsamere. Og derfor så står der altså i sådan en skab der på hans gamle universitet i London. Og så kan man åbne for skabet, når man synes, at det vil være lykken for ham at følge lidt med i, hvad der foregår. Og han var altså rengdyrket hedonist Bentham her. Han hævdede, at det eneste, der betyder noget i forhold til lykke, det er mængden af nydelse og smerte. Det vil sige behagelige og ubehagelige bevidsthedstilstande. Og han blev altså berømt for at hævde, at det er fuldkommen underordnet, hvor nydelsen så kommer fra. Så hvis man får nydelse af at spille Mikado, så er det akkurat lige så godt, som hvis man får nydelse af de højeste former for poesi og videnskab osv. Øhm, og set i det lys, så giver det jo god mening at sige, at hvis folk nyder at drikke øl og spise som så er det lykken for dem. Det kan så godt være, at det viser sig, at det giver dem nogle livsstilsrelaterede sygdomme, som øh, ikke er så nydelsesfulde, Men det rokker jo ikke ved, at det var lykken, mens det varede, øh, det her. Øhm, der kunne man i midlertid øh, hæve det for det første, at. Øh, det her det peger i retning af et bestemt ideal om øh, lykken, som øh, simpelthen bare er øh, uplausibel. Altså, hvis man nu blev fodret med rigtig behagelige øh, oplevelser, hvis man forestillede sig, at man blev koblet til en computer, som fodrede en med et fantastisk, øh, interessant, og spændende og nydelsesfuldt øh, liv, så ville det være det hedonistiske øh, paradis. Og der er der alligevel rigtig mange, der vil sådan ved udsigten til det scenario vil sige, at det er faktisk ikke værd at vælge. Og det tror jeg peger på det der med, at det der mangler, det er jo det med den aktive komponent, og det at det kræver noget refleksion fra ens fra ens side, og det der med, at man selv opsøger og realiserer de her værdier. Det er et fuldstændig passivt liv det her, og det er i virkeligheden en parodi på et liv, kunne man hæve det. Det man yderligere kunne øh, sige, det er, at ved nærmere eftertanke, så er det der med piger og øh, det at spise junkfood osv. Øh, ikke nødvendigvis noget, der betyder det helt store øh, for en, når det store livsregnskab skal øh, gøres op. Altså man kan simpelthen blive i tvivl om det, man ønsker sig rent faktisk er ved at ønske, også selvom vi taler om sådan mere langsigtede og lødige øh, ønsker. Øhm. Der er et godt eksempel på det, synes jeg, i en af Gustav Vids romaner, hvor vi har figuren Emanuel Thomsen, som havde et brændende ønske her i livet, og det var at kunne købe sin fædrene gård tilbage. Og der tilsmider lykken ham faktisk, så han vinder på sit kvartelod i klasselotteriet og kan erhverve sig i gården. Men resultatet udbliver. Han må simpelthen erkende, at det er som om lykken ikke rigtig vil spire, hvad er det, der sker der? Altså, hvad er det, der sker, når vi sådan må revidere vores opfattelse af, hvad lykken er for noget? Er det bare et spørgsmål om at tænke sådan mere strategisk, så vi også på længere sigt får nogle lykkelige oplevelser? Ja, det er det måske nogle gange. Men der, hvor vi for alvor bliver klogere på det med lykken, det er, vil jeg mene, når vi bliver tvunget til at reflektere over, hvad der for alvor betyder noget for os. Altså hvad vi med et lidt gammeldags ord kære os om, eller englene snakker om, at der er noget, vi kan care about, snarere end bare noget, vi ønsker os. Og det er jo ikke altid, at det er det, vi bruger mest tid på at løbe efter, eller det, det vi svarer på i øh, spørgeskemaundersøgelser. Altså det, der for alvor betyder øh, noget for os. Man kan, som Tommel Lumsen her, nå til den erkendelse, at det der med den fædrene går faktisk ikke var noget, man rigtig brændte for, men måske er mere noget, som omgivelserne forventede af en, for eksempel. Øh, Tommel Lumsens engagement i den fædrene går var ikke helhjertet. <tøk> Han kunne ikke rigtig identificere sig med rollen som øh, gårdejer. Og se, der tror jeg altså, at vi har fat i den, det er sådan nogle afgørende aspekter af det der med at se mennesket som et værdisøgende øh, væsen. At øh, mennesket er altså et, som kan nå derhen, hvor det faktisk kærer sig om noget og identificerer sig i helhjertet øh, med noget. Og en sådan faktisk nulevende filosof, som har øh, gjort en hel del ud af det, er en amerikansk filosof, der hedder Harry Frankfurt. Så det er altså ham, der taler om det her med vigtigheden af det, vi kærer os om, eller det, der for alvor betyder øh, noget øh, for os. Så hvad der kendetegner os som personer, det er ikke bare det, at vi er i stand til at ønske det ene og det andet. Pomme fritbørger og fremme kvindesagen, få en privat parkeringsplads, blive en god forælder øh, og så videre. Nogle lykkeforskere, de klasker det hele sammen i en stor øh, pærvilling og putter det ned i en beholder, hvor der så, så står præferencer øh, øh, udenpå. Men der er nogle af vores præferencer, som ikke bare er præferencer, øh, men det der definerer, hvem vi er og engagerer os øh, hele hjertet. Og der kunne man så sige, at det er det, lykken knytter sig til. Det handler altså for det første om at finde frem til noget, der faktisk er værd at stræbe helhjertet efter, og så at lykkes med de her helhjertede engagementer. Og hvad det som konkret er, det er altid noget personligt. Det er et resultat af personens egen udretten og refleksion osv. Men det grupperer sig nu typisk meget stærkt om nogle ret velkendte livsgoder, venskab, familieliv, meningsfuldt arbejde, intellektuel og æstetisk fordybelse og leg, for eksempel. Og det, der er karakteristisk ved alle de gode goder, det er, at et helhjertet engagement øh, meget ofte bærer frugt ved at åbne for helt nye øh, dimensioner af værdi og mening for en. Og det er nok mere, end man kan sige om øh, Pomfrit for eksempel.